Hej folkens, og velkommen til den her vlog infovideo, hvor jeg godt lige vil snakke om en ny ting, jeg har fået lavet mig, hvilket er fucking fedt, synes jeg selv. Og i dag er jeg i selskab med en X-ray med cola smag. Så det er fedt nok. De var på tilbud i Metro, dengang de havde åbent. Dengang de var en butik, de er jo lukket. Så jeg købte en kasse ind i Metro til omkring 100 kroner. Det er ikke så galt, tænker jeg. Det er okay. Kassen har I nok set i en af mine fyrværkerivideoer, hvis I følger med i det. Så tænker jeg, sådan en skulle jeg lige have nu. Og så er jeg også i selskab med Nordpolen. Min store raket. Fordi det er også snart ved at være nytår, jo. Det er jo den 27. december i dag. Så der er ikke lang tid til nytårsaften. Håber alle sammen, at I har haft en god jul. Og jeg håber, I har fået nogle gode gaver. Skål! Ja. Nå. Så det jeg ville snakke om, det var, at jeg har fået lavet mig en shop, t-shirt shop, cap shop og sådan lidt af hvert. Selvfølgelig for Spreadshirt, fordi at det er sgu dejligt nemt. Så den har jeg fået mixet sammen, så den vil jeg da råde jer at gå ind og kigge. Der er ikke så meget endnu, men det kommer der. Robo. Der skal nok komme forskellige ting, så ja. Jeg skal nok også lave nogle covers og sådan noget til iPhone og Samsung og sådan noget, måske. Så det kommer. Så den vil jeg lægge linken ned i beskrivelsen. Så kan I tjekke det ud, selvfølgelig. Så sådan en jeg har fået lavet her. Og som sagt, der kommer mere og mere. Og ja. Den er ret fed, synes jeg selv. Ja, der er også nogle... t-shirt med min ven. Altså jeg har lavet nogle selv, og så har jeg også lavet nogle sammen med min ven. Så der er lidt af lidt at købe, men I kan jo selv tjekke det ud, altså. Så gå ind og tjek den ud, den kommer til at ligge i beskrivelsen. Så har jeg så fået en tripod, som nogle af jer nok også ved, hvis I følger med. Det er den, jeg bruger til at filme lige nu. Skidesmart. Og den kan blive 125 cm høj, og det er den nu, så det er sgu okay. Så kan man få en god vinkel, og så har jeg sådan en lille dims, som man kan sætte på. Så du kan sætte iPhone'en fast op, hvilket ikke er smart. Så det er jo rigtig godt. Så den er god, og den filmer godt, og det kan vi nok også se den test, jeg har fået lavet, som også ligger inde på kanalen. Som I bare kan gå ind og tjekke ud af min video. Ja, det er jo ved at være nytårsaften, så det er også godt. Og der kommer måske en lille smule mere fyrværkeri inden nytårsaften, kommer der nok lidt mere, jeg skal ud og handle. Bare en lille smule. Og så det vil jeg vise jer. Og så når vi kommer ind den 30. Måske 31. Det ved jeg ikke. Laver jeg alt mit fyrværkeri, så vi kan se det hele på en gang. Det er jeg glæder til det. Så det bliver vel fedt nok. Så ja, så t-shirt shoppen, tjek det ud, og fyrværkeri, det kommer. Der kommer også test ud og sådan et eller andet. Nu for i dag må man jo skyde fyrværkeri af, så det bliver godt. Så det skal I nok glæde jer til. Så det er godt.
som det går. Men jeg vil sige, hvis I har nogle forslag til ting, jeg kunne lave, som man kan lave forskellige t-shirts eller lange trøjer eller sådan, eller huer eller caps og iPhone covers eller sådan noget. Så skriv lige ned i beskrivelsen, hvad I gerne vil have. Skriv ned i beskrivelsen. Hvad I gerne vil have, jeg laver, fordi at så kan jeg lave det. Det er meget nemt. Så det må jeg meget gerne skrive ned i beskrivelsen, hvis I har en idé til et eller andet. Gør lige det. Ja. Og så vil jeg da råde jer til at gå ind og købe noget, hvis I har lyst. Fordi det vil bare være fedt. Men der kommer til at være link i, i mine videoer frem i tiden, den der kommer ud. Der vil altid være link til shoppen, så jeg altid kan gå ind og kigge på shoppen. Hvilke jeg vil sætte pris på, I gjorde. Så der kommer nogle ting, der kommer flere ting. Jeg lavede den i går, tror jeg nok. Ja. Så der kommer flere ting i løbet af ugen her og næste år. Sådan. Så det synes jeg, I skal tjekke ud. Ja. Yeah. Var det? Tror jeg, det var det. Jeg tror sgu ikke, jeg har så meget med at sige, end tjekke min t-shirt også. T-shirt shop ud. Glæder jeg til nytårsaften, hvor der kommer test ud. Og glæder jeg bare til de her par dage op til nytår. Og nytårsaften kommer der test ud af den her Nordpolen. Så, og så kommer der også test ud af ozon og supernova. Og en masse andre batterier og sådan noget, der kommer test ud af. Rigtig meget forskellige, jeg har jo. Men skriv ned i kommentaren, enten på den her video, eller på en eller anden video, eller fyrværkerivideo. Hvad vil I gerne se, jeg fyrer af? Så skriv det i kommentar. Det vil jeg gøre. Så jeg tror bare at sige, hofter jer. Så vil jeg bare sige mange tak for at I så med, og rigtig godt nytår, hvis ikke vi ses, men det gør vi. Så godt nytår, og så vil jeg sige tak for i dag. Vi ses bare i næste video. Peace out.